Hej alle sammen, det er Hamlet her, og i dag så skal vi spille et spil, som hedder A Mother's Inferno, som er lavet af Dadio, som er et dansk universitet for spilproduktion. Ja, det er et dansk spil, som jeg sagde før, så det er mega nice. Men lige inden jeg starter, så skal jeg sige, at det er aften, eller det er nat. Og det er meget uhyggeligt, det her spil, så det er derfor, jeg har en webcam på. Og at det her, det er ikke for Charles sjøl. Fordi det er et uhyggeligt spil, så det er ikke for charge. Så det er ikke min skyld, hvis I får hjertestop eller sådan noget af den stil. Se det hvert par eget ansvar. Kan se, hvem der har lavet den her. Der. The National Academy of Digital Interactive Entertainment. Sådan der. I hvert fald dem, der har lavet den. Så credit til her. Og kontrollen med det. Det er West. Og stik, klik, til fat og klik og hold. Okidoki. Så starter vi. Okay, vi starter den. What the fuck? Få din søn tilbage. Og søren med. Okay. What the... What the hell? Wow. Wow, hvad sker der på det her? Står der der? Planet Hitler. Nice. Nice. Wow, det er det virkelig uhyggeligt. Men jeg er bange. Jeg er på gangst der. Beklager lige laggen. Wow, what the fuck. Hvad er det for? Hvad er det jo? Wow, man får syretrip af det her. Det bliver syretrip. Hvad fanden har hun taget? Hvad var det? The hell? Sådan noget der. Skærmen strengt fortrolig, hvis du fjerner mit hoved, vil jeg også hjælpe dig med at finde vej. Eller sådan noget. Hjælp mig. Hjælp mig. Wow, what the f***. Man skal højklik, okay. Og klik. Jeg er din guide gennem den her inferno. Gå den vej. Okay. Denial. Oh, what the? Det er virkelig creepy, det her spil. Holy shit, man. Creepy. Kom så. Åbne vi døren. Åbne døren. Nej, nej, nej. Holy shit, man. Oh, det er uhyggeligt. Hvad fuck gør jeg? Jeg skal gemme det her. Oh no. Jeg gemme det her, tak. Gemme, tak. Nej, nej, nej. Oh, what the fuck? Shit. Okay. Okay. Mit hoved lyser, så det må være en eller anden ting, man skal gøre med hovedet. Dø. Sådan der, nice. Nu er det hendes hoved. Nå. Nu kan vi godt komme forbi, tror jeg. Kom forbi. Back. Så. Virgil. Wow, what the? Ja, det er virkelig uhyggeligt. Op på min ryg og lad mig bære dig over. Du må vide, hvor det gennem det her kolde vand. Flå en stykke bruse for dig. Flå en grave en kløft mellem dig og dit barn. Okay. Skal vide, hvem han der er egentlig. Han er meget venlig, faktisk. Tak for det, min ven. Du er meget venlig fyr. Jeg bukker i stødet for dig. Tak for det. Så er det der. Anger. Okay. Okay. Kom og bors. The fuck?
Holy shit. What the fuck? Holy shit. Whoa, whoa, whoa. Okay, den er sur. Hvad er den sureste ting? Så den kemisk. Kan du ramme mig? Hvad? Kan du blive med nogen noget, hva'? Virket. Ja. Nu bliver vi. Dæk den for. Jeg vil dø. Ja, stop. Dø nu. Åh, hvad sker der? Det der. Det er virkelig sygt. Jeg kan ikke se noget som helst. Hvor gange skal man gøre det der? Det er nu. Er noget nu? Oh nice. Jeg må gå mod lyset. Der kommer nogen hyggeligt. Fuck. Virgil. Det her. Det er mega creepy. Du må give mig dit syn. Lad os vandre med, du må give mig dit syn. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå der? Skal jeg sidde ud eller sådan noget? Fortæl mig, hvad jeg skal. Ja, jeg vil gerne give mig et syn. Hvad så? Når du til, hun flytter. Hvad sådan skal jeg gøre? Kom nu. Jeg giver dig gerne mit syn, min ven. Hvordan giver jeg dig mit syn? Skal jeg gøre et eller andet sådan noget? Jeg accepterer, kom nu! Gør et eller andet med mig. Nå, nu skal jeg være videre. Så. Okay. Det der. Det er alt for uhyggeligt. Ja, yeah. Kom nu! Dude, seriously. Okay. Jeg vil blive balls. Der. Jeg er bange. Hjælp mig.
Ja, geht damit schön heilig. Das will ich sehr gut annehmen. Ah.